For omkring et lille halvt års tid siden, der var det, jeg uploadede den her video, hvor det var, at jeg pakkede min nye MacBook ud. Og den har jeg sådan set haft lige siden, men jeg har solgt den. Og grund til, at jeg har solgt den, det er simpelthen fordi, at den var ikke op til de forventninger, jeg havde. Jeg regnede med, at den kunne holde omkring 9-10 timer strøm, at den bare havde sygt meget horsepower, og det var all around. Jeg har kun hørt alt godt om Apple og MacBook og iPhone og alt det der. Og folk siger, at det er det letteste at bruge i verden, og jeg er sådan, at jeg fattede ikke en hat af den MacBook der. Og jeg føler selv, at jeg er sådan ret geeky, ret techy og sådan noget der, men der var ikke noget, der gav mening med den fucking computer, og indstillingen, jeg skulle finde, og tilladelse, jeg skulle blive ved med at give i forhold til nogle apps og sådan noget der. Der var ikke noget, der gav mening, og det sinkede lidt produktivitet på PC'en, samt at jeg skulle også bruge den til at streame fra, og jeg tænkte, den der M1-chip der, den er der horsepower i, men fordi den ikke er lavet til stort set alle programmer, som er lavet til en normal PC, fordi en normal PC har enten en AMD eller en Intel-processor, men den måde, de er lavet på, er lidt anderledes i forhold til, hvordan MacBook-processoren den er lavet, og det vil sige, at de applikationer, de skal simulere en oplevelse, som om det var en Intel eller AMD-processor, men i virkeligheden så er det en MacBook-processor, og det vil sige, at den bruger rigtig meget strøm på at lave den samme mængde arbejde, så den var ikke rigtig optimeret til det. Der er nogle apps, der er optimeret, for eksempel, hvad hedder det? Det er der, som alle YouTubere redigerer i. Hvad hedder det? Det står på skærmen. Men der er i hvert fald det der MacBook-program, som alle redigerer i. Og så er der også iMovie og sådan noget sikkert. Det kan jeg godt finde ud af, fordi det er Apple, der har været inde og optimere det. Adobe, det skulle vist også virke med Premiere og Photoshop og det ene og det andet, men det er også lidt halv, om det faktisk virker helt 100% eller ej. De er stadig i gang med at få det til at virke. På den lange bane, så kommer det til at blive fucking godt med den der MacBook-chip. Og de features, den kan, og hvor god den egentlig er i forhold til den mængde strøm, den bruger osv. Fordi den er rigtig god for batterilivetiden. Men som det ser ud lige nu, OBS, som jeg bruger rigtig meget til at streame fra, fordi jeg vil gerne have sådan en laptop, jeg kan streame med, når jeg er ude af huset. Det kan jeg ikke finde ud af. Og generelt andre programmer, hvor jeg føler, at det her, det burde simpelthen bare være det letteste i verden at gøre. Det gør det mere indviklet, hvilket jeg synes er sådan lidt fjollet. Så, jeg har solgt min MacBook, den har jeg solgt til min editor. Og så har jeg været ude at købe en ny laptop. Og jeg var sådan lidt, hold kæft, jeg hader Windows bærbare, for jeg føler ikke, der er nogen af dem, der kan noget. Og alle sammen, de ligner et rumskib fra SpaceX eller et eller andet. Men jeg har ladet mig forsøge med den her, fordi jeg har fået at vide, både i anmeldelser og folk på stream, at den her bærbare her, den er sgu rigtig nice. Så det håber jeg også. Den er i den dyre ende, men den er også langt over det, jeg behøver. Men det er også bare rart, du ved, at have noget, hvor man ikke skal sidde og tænke, okay, havde jeg lige en lidt bedre laptop eller et eller andet, så havde den her opgave sagtens kunne lade sig gøre eller sådan noget der. Så den har simpelthen alt det, som jeg forhåbentlig har brug for. Bam bam. En Asus Zephyrus M16 skulle den gerne hedde. Og det er med den nye 12. generations Intel processor, et 3070 Ti grafikkort. Og man kan faktisk få en version, der koster 10.000. Den der koster cirka 20.000. Så det er lidt billigere end MacBook'en. Man kan få en version, der koster 10.000 mere end den her faktisk. Jeg tror endnu mere end det. Og den har så dobbelt så meget SSD, den har 1 terabyte, den anden har 2. Den har 16 GB RAM, den anden har 32. Og i stedet for 3070 Ti, så får du et 3080 Ti. Men det der er med det, det er processoren her i, det er fuldstændig den samme. Så det vil sige, at jeg får rigeligt med processorkraft, om det er den ene eller den anden. Det er den samme processor. Grafikkortet derimod, det er jo så bedre i den anden, men det der er med de grafikkort her, RTX 30 serien. Du får ikke som sådan mere grafikkort. Du får bare den samme chip, som bruger mere strøm. Så det vil sige, at for eksempel 3080 Ti bærbar ikke lige så godt som et på en stationær. Jeg har 3080 Ti i min computer. Hvis jeg købte en bærbar med 3080 Ti, så vil jeg ikke få nær den samme oplevelse, fordi at i min PC så trækker grafikkortet omkring 300 watt, når den er oppe at pige. I en bærbar så vil det måske trække 150-200 watt eller sådan noget, hvilket også er ret meget for en bærbar. Så den vil ikke bruge nær den samme mængde strøm, og derfor vil den heller ikke performe det samme. Og derfor er generelt sådan, lad være med at outspec dig selv på en laptop. Lad være med at købe det største af det største grafikkort. Det er for nogle ballers, hvis de, nogle forældre, de køber en eller anden bærbar til deres knight, og de siger, de vil bare have den bedste af den bedste, så kan de også godt få det. Men du får simpelthen ikke noget for pengene. Og give 10.000 kroner ekstra, og det eneste, du får, det er mere plads og mere grafikkort. Det kan ikke rigtig betale sig. Men her har vi den. Her har vi den engang, skal jeg se her. Jeg havde jo en Dell XPS før, hvilket jeg var ret glad for, men det er som om, de ikke rigtig laver mere i sådan en ordentlig. Okay, det er en beefy model her. Jeg havde bare ikke have sådan en fucking rumskib af en laptop, men jeg er også bare nødt til at indse, hvis jeg skal have et godt grafikkort, som faktisk er nogenlunde, og jeg skal have en ordentlig CPU også, og den ikke skal koste, fordi jeg føler, at den her, den koster lige så meget som Dell XPS, men du får bare mere computer for pengene her. Godt nok ser den lidt grimmere ud, Imo, men det er noget, man må vente sig til. Men for eksempel, hvis jeg skal til events og sådan noget der, det der er med MacBook'en, det er, at den havde nemlig også kun, for eksempel, jeg havde en camlink, jeg var til et LAN her for, lige inden corona sluttede helt, i februar måned. Der var jeg til et LAN, og der kunne jeg ikke bruge min MacBook til at streame, fordi jeg skulle have capture card, og jeg skulle have Elgato camlink, så jeg kunne få både kamera og PlayStation til at virke sammen med computeren, så du ved, så jeg ligesom kunne streame det. Det kunne jeg få lov til, fordi den havde USB-C indgangene. Og så snart jeg puttede en dongle på, så var der for lidt forbindelse igennem den dongle der. Det kan også bare være, at jeg havde en billig dongle. Men det er bare træls, der ikke er noget ordentligt interface. I den her derimod, der er strøm, sådan en normal DC power ting. Den er lidt grim og lidt træls, og hvis jeg smider ladet væk, så er jeg død. Men den skal også gerne kunne levere via USB-C, så hvis jeg er helt på den, og hvis jeg bare lader sige, at jeg er på farten og ikke gider en stor lader med, og jeg godt ved, at jeg ikke skal bruge så meget computerkraft, jamen, så kan jeg bare lade med USB-C, fordi det er kun, hvis jeg skal sidde med
høj intense gaming sessions, hvor jeg har behov for den her. Så er der full size HDMI, det skulle gerne være 2.0, 2.1, så der kan køre høj frekvens igennem, høj hertz. Der er fucking Ethernet indgang dedikeret, total hardcore, men det skal der selvfølgelig også være. USB-A, normalt lækker, 2 USB-C'er, fucking lækkert. Og så et headset og kan man sige mikrofon input. Og så igen over på den anden side, der er endnu et USB-A, mega lækkert, og så er der også et SD-kortslot til microSD. Det forstår jeg ikke noget af. Nå. Lad os åbne op for den en gang. Så der ser den ud, faktisk forholdsvis lækkert, hvis jeg lige putter den ned på skrivebordet her en gang. Allerede nu kan jeg se skærmen, det kan jeg også se her. Utrolig glossy. Så den er ikke rigtig, jeg tror ikke den er så sjov i modlys, men fordi at der var sådan en OLED version af nogle bærbare. Den skulle gerne have fin mængde lys ud af skærmen. Den der MacBook der, den havde jo sådan noget 1200 nits, hvilket er helt hjernedødt meget. En telefon har i snit 1000 nits, tror jeg, i forhold til sådan det er sådan hvor meget lys der kommer ud. Så du ved, hvis du prøver at skrue din iPhone op, som min iPhone her, der har jeg 1000 nits, tror jeg, på en normal iPhone, som ikke har de der mega vilde skærme. De har måske sådan 600-800 nits. Jeg tror den har 400, så det er ikke særlig meget lys der kommer ud af den. Skal den lades, eller hvad skal den? Også en, det er virkelig til at være en fin trackpad. Jeg overvejede lidt også at købe en Razer Blade. Men jeg havde simpelthen så dårlig erfaring med den gamle. Plus de koster bare så meget mere. I forhold til at thermal faktisk er værre i dem, fordi de bygger dem så tynde. Du kan ikke bygge en computer særlig tynd. Og så samtidig have noget af det mest strømkrævende hardware i den. Det er ikke en god kombi. Men den der, den skulle være sådan. Den er sådan lidt spacey bygget. Og jeg tror, at det er en blanding af, at den skal se fed ud. Og så en blanding af, at den faktisk også ikke skal være forfærdelig varm. Man kan også bare se hernede under, der er kæmpe riller til blæserne og sådan noget der. Og så ser det også ud som om den har sådan en rimelig høj bund her, så du ved, den får lov til at lukke lidt luft ind. Ved du hvad? Der skal noget strøm på. Men jeg skal også bruge den til at smide recordbox på, det der jeg bruger til at sortere musik i som DJ. Og jeg skal bruge den til streaming. Jeg skal også gerne kunne game et eller andet på farten. Det kunne være fucking drenge, hvis man lige kunne sidde i lufthavn og fyre noget Rocket League. Det kan man jo nemlig. Så jeg håber, den kan blive god til at arbejde på den her. Lad os lige, jeg tænker da, altså det er jo en gaming-bærbar. Lad mig lige få downloadet nogle spil på den, og så får vi lige benchmarket lidt. Vi skal lige se, hvad den kan. Eventuelt Warzone, tænker jeg. Og så nogle gange CS måske. Lad os gøre det. Jeg har jo, prøv at se her. Jeg har fået et par nye mus af SteelSeries. Husk at bruge rabatkoden JACKSTYLE, så får I 12% rabat ind på alt på deres hjemmeside. Mega cool. De lancerede nogle nye mus her forleden. Pas dig reklame. Så ja, lad os da slå den til. Jeg tror, det er sådan en rigtig godt laptop grinder setup der. Med sådan en trådløs mus her til. Lige sneakers. Jeg får noget strøm på, så vender jeg tilbage. Jeg ligger med lige at sætte computeren op, og som I kan høre, den skyder bare meget varm luft ud. Det gør lidt det negative ved, hvorfor jeg ikke gad have en gaming bærbar. Men det kan være, at det der bliver nødt til det. Man kan sgu ikke få alt det her i verden, hvis man gerne vil have det hele. Men den larmer helt klart meget mere end den gamle. Prøv at høre den. Jeg sidder kun og installerer fucking software til den lige nu. Det er så fordi jeg er i gang med at lade den, så det kan være, at det er fordi den skal både holde batteriet koldt, samtidig med den skal holde CPU'en koldt. Og det kan godt blive lidt meget arbejde for den. Jeg skal lige sætte sensitiviteten her på. Jeg har fordamlet Warzone og det hele, så nu skal vi bare lige have... Jeg er rigtig gamet med den mus her før, men lad os prøve. Nu derfor. Jeg har lige fået hentet noget recordbox nu på den, og noget Spotify lidt lækkert. Der er noget diverse. Lad os prøve at vinde Warzone en gang og se, hvor meget den har. Jeg sidder cirka og kører sådan noget op til 200 frames på min main PC. Så jeg kan nok godt give sådan en rimelig rough take på, hvor meget ved siden af FPS'en ligger her på, kontra min 40.000 kroners gamingbær eller gaminghylder. Grafikkort alene, den har kostet sådan 15.000, den har kostet 20.000. Så du ved, jeg kan nok give sådan et skud på hoften i forhold til, hvor godt den klarer det. Jeg vil sige, hvis den kører over 120 FPS sådan i snit, så gør den det ret godt, vil jeg sige. Lad os prøve. Efter det er mærkeligt, at være bare. Jeg mærker, man skal bruge normalt til sin tur. Men lige nu ligger jeg på 130 FPS. 120. Det vil jeg sige, det er rigtig flot. Og jeg kan også allerede mærke, du ved, det er jo den samme computer, som hvis det var en 3080 Ti. Altså et meget tungere og større grafikkort-chip. Hvis det bare man køber den model, der har det større grafikkort, jamen hvis din computer ikke kan få lov til at køle ordentligt ned, så vil den ikke få noget ud af det næste grafikkort-kraft. Så man skal også passe på, hvor meget man outspecker sådan en computer her. Jeg tror ikke, det kan betale sig at købe en 3080 Ti. Så skal den virkelig have lov til at stå, du ved, de der, man får sådan en stander, hvor der kan stå en blæser indenunder og sådan noget. Du ved, så den virkelig bare kan få lov til at så få den mængde køling, den skal have. Men den performer fandme godt. Jeg ligger cirka på 200 fps og sådan noget på min egen PC, og den kan sagtens komme under 200 fps. Det er ikke fordi den ligger stabil 200+. Det er mere, den rammer 200 fps mere end den ligger der, kan man sige. Så det er, jeg tror sådan performancemæssigt, så ligger den måske på meget 50% bagud i forhold til min main PC, vil jeg sige. Og det er altså flot, at en computer der koster det halve nu. Det er ikke fordi, at det er grafikkort, der går dertil. Med 20.000 her på computeren, 15.000 med grafikkortet der, og så er der også lige et kæmpe proces i sådan noget der. Så synes jeg, den klarer gaming ganske fint. 100 fps nu her. Den er lige nede at ramme 100 fps nogle gange. Nede på Rebirth her. Synes jeg, det virker så fint.
fint. Rimelig sjovt, man kan spille Warzone på sådan en lille bærbar her. Jeg tænker faktisk lige, det bedste, man næsten kan gøre, det er faktisk at lave en test i CS. Fordi hvis jeg lige får genstartet computer her engang, så er den ligesom clear for alt. Jeg så laver en benchmark på min main PC, og så laver en benchmark på den her. Det er sådan et map, hvor der er, den kører igennem nogle specifikke krav, sådan noget som for eksempel smoke og eksplosioner og sådan noget der. Og så, du ved, så simulerer den det samme på hver bane, så den simulerer det samme her på og simulerer det samme her på. Og så på den måde, så kan man ligesom sådan få nogenlunde fornemmelse af, okay, hvor meget power er der egentlig tilgængelig i sådan en maskine her. Så lad os prøve det en gang. Alright, som I kan høre, computeren her sidder og kører på fuld smadret lige nu. Min main computer her, den rammer 605 fps med 1080p og de samme settings. Den her derimod, okay, den her computer, den har 605, min main computer, den har 200. Det kan simpelthen ikke passe, den er 3 gange så lav. det er da voldsomt at ringe der. Skal se om der er et eller andet mode, man kan sætte på, så den bare cranker. Skal se, fordi den har det der, den har sådan noget ASUS software til. Så den skal lige sørge for at så køre fuld smæk på der. Så buen er også 72 grader lige nu, kan jeg se, det er også voldsomt. Oversynk, det er ikke det, jeg skal bede om. Home. Og så er den, der er noget, der hedder Turbo, og så noget, der Performance. Bro, det er en jetjær lige nu. Det kan godt være, at lige skal installere nogle shaders engang. Vi kører lige en tur til. Det lyder næsten ligesom en PlayStation 4. Jeg har simpelthen lige taget en test til, at den kører 200 fps lige nu. Hvis jeg er sød til at en del at sige, om konsollen er oppe eller ej. Vi laver lige en tredje og sidste test, uden noget som helst. Men det er godt nok for roligt det her. Det er... Altså, processoren den skulle være sindssyg. Grafikkortet også. Eller det er ikke meningen, næsten er samme fps som Warzone har. CS er et langt mindre krævende spil. Spændende. Jeg har lige fundet noget mad. 198 fps. Den har en tredjedel af de frames, som den skulle have. Hvad der skyldes det, det ved jeg simpelthen ikke. Om det er fordi jeg ikke har sat den ordentligt op. En video driver, de ikke er opdateret. I don't know. I hvert fald, jeg må lige give en melding. Jeg laver lige en test senere hen nu. Nu skal jeg lige have, jeg vil også gerne have den her video ud her. Men jeg laver en test senere, hvor jeg lige har sat det hele op. Og Nvidia er alt opdateret, du ved. Fordi det der, det er simpelthen, det er ikke lige optimalt det der. Og den sidder der og kører på fuld hjørner, man. Prøv lige at høre, hvor meget den larmer. Det var det jetfly, der ved at lande det her. Men i hvert fald, jeg har forbetaget den her igennem, få logget ind, det ene og det andet. Og ja, så må jeg lige komme med en melding nede i kommentarfeltet, hvor den her video er. I hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med, og husk nu at så smide like på videoen. Jeg håber, at jeg vil have den computer her, den er i hvert fald lidt mere, det er vant til, for at tage vant til at bruge en Windows computer, end en MacBook'en der. Så den håber jeg bliver glad på. Tak fordi I så med en video her. Hvis I gerne vil se flere videoer, hvor jeg sidder og snakker om tech og det ene og det andet, så husk at smide like på videoen og skrive en kommentar. Og hvad I synes om videoen, og så ses vi bare i min næste, eventuelt tech video ud her med MacBook'en. Så kan I lige se, hvorfor. I hvert fald se, hvor excited jeg var. Men nu, jeg har forbetaget den.